til mere spænding og mere sjov med vores 5 venner i Heartlake. Godt, vi slap væk fra Stephanie. Og nu kan vi planlægge hendes fødselsdags-surprise-fest. Hvor er dine veninder henne? Hvilke veninder? Fjollede ansigter. Det er bare underligt, at de pludselig opfører sig sådan. Veninder giver ikke altid nogen grund til, at de forsvinder. Deres venskab bliver for alvor sat på prøve. Vi lader som ingenting. Hurtigt! Blev jeg lige droppet på min fødselsdag? Har vi glemt noget? Du mener, som at invitere æresgæsten? Piger, jeg forstår dem simpelthen ikke. Lad os så få sat gang i festen! Glæd dig til den nye fælleshistorie.